Hej, det er Lukas og min ven Jonas. Hej. Vi spiller Project Blackout, og vi laver kun knife-krig. Ja, og vi bruger kun smoke. Yep. Men jeg har et tip til jer, og det siger jeg ikke. Det ved jeg ikke. Min den lægger mega meget, mand. Se der, han bliver prøvet. Jamen, den lægger på grund af det. Det gør jeg sgu da ikke. Jo, jeg lægger. Ja, det er det. Ja. Hvor er du? Hej, ja. Se der, han bliver bare prøvet. Læg. På et tidspunkt bruger han totalt mange gange. Så jeg har brugt 3 max. Jeg kan ikke finde ud af at bruge kniv. Men nu fandt jeg ud af en træk. Kan. Det var også på tide, og det siger jeg så ikke til jer. Men det kan I jo finde ud af. Ja. Og jeg ved det nok også godt, det er den nemmeste træk at lære. Ja. Skød nu! For helvede. Fucking læg, mand. Må man kaste nades? Nej, det var bare et uheld. Jeg skulle kaste en smokesten. Fuck dig! Hammer! Jeg må ikke kaste Fucking græs, mand. Hvor smadrer container? Ej, det er totalt snyd. Det er mig, Lukas, der optager, og ja, min computer lægger rimelig meget på grund af det. Og jeg fatter Jonas ikke en skid af. Jeg skal nok optage næste gang vi laver det. Og der kommer til at være en video med det her hos mig, min kanal og på Lukas kanal. Yep. Og vi har det bare rigtig sjovt. Og bagefter så tror jeg, at vi tager en sniper eller et eller andet fedt noget. Som jeg også kan finde ud af. Vi skal også lige, vi skal også lige optage, hvor jeg optager. Og jeg er jo røvgod, selvom jeg laver. Fuck, man har allerede fået 6 kilo. Her. Eller kan, hvad er det? Kom. Nej, jeg er ikke blevet såret. Nej, jeg er ikke. Fuck dig, Jonas. Hey, Jonas. Prøv lige at klikke enter. Jonas. Klik enter. Prøv at gøre det. Der sker noget mega fedt noget. Ja, ja. Jeg kan godt lide at droppe dig. Nej, du skal gøre det, mens vi er i kamp. Nu, klik. Okay, så skal jeg ikke på. Okay, klik. Fuck dig, Jonas. Jeg skal vist ikke gøre det der. Det! Så gider jeg fandme ikke finde mig mere af dit lort, Jonas. Fucking lag, mand. Min computer lagger pisse meget. Hold dig fra den der granat.
Den her, den er sej. Kom nu. Og til jeres orientering er Jonas en cheater. Du gør det da så, mand. Hvem var det, der brugte net sidste gang? Han kan bare ikke dø. Nå. Nej, men du har pisset livcheat, mand. Det viste det. Hvorfor virker den her mus så til computeren? Hvis du ikke... Du ved, da du snittede mig hurtigst, der mistede jeg ikke noget liv, fordi min hjelm, den beskyttede mig. Okay. Du har ikke nogen hjelm på her. Jo. Har du nogen hjelm? Nej, det har du nok ikke. Kan jeg kigge? Du skal ikke dræbe mig. Kig lige. Smiley, nej, bliv stående der. Smiley. Nate. Har jeg nogen hjelm? Nu må jeg se dig. Jamen så kig for mig. Nej. Du kan ikke se mit træk. For helvede, din cheater, Jonas. Jeg tiger ikke. Skal vi- Vi tager AK bagefter. Nej. For ikke? Der skal jeg jo knap til. Nej, AK. Så der er 8 HP her. Kan du se det? Nej. Jeg har 8 HP, så kunne jeg ikke. Nej! Jeg har altså fået 6, så det er 13. Så er jeg tid til at komme væk. Benny! Ja, du må ikke gå, Benny. Nej! Nej, Benny. Benny, du må ikke gå. Hvor er du, Benny? Benny. Jeg hedder Benny. Bent. Benny, du må ikke gå. Du knifer mig, mens du har ryggen til mig, altså. Benny. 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 Jeg går i en skruecontainer. Benny, hvor er du henne? Benny, du må ikke gå. Benny. Benny, hej Benny. Smoke. Hey. Hey. Hej, ikke. Ui. Juhu. Du må ikke... Run for your life, baby. Run. Run with your wings. Cause baby, fly. Cause baby, fly. Oh yeah. Oh baby, oh yeah, oh yeah. Ah, så. Ja, ja, så lærer du det nok snart, Jonas. I will run, I will run, I will run, I will. Ja, lad os prøve at komme hit. Vi måtte ikke bruge nades. Du kan... Jeg troede, det var en smoke. Hvor fanden er Hvor du? er det? Hvor er du? Nej. Ah, Benny! Høj! Hvad laver du, Benny? Hvad Kom. laver du? Kom. Ah! Åh, min hjelm! Fuck, jeg hader din hjelm. Jeg hader Bents hjelm. Nu, Nate. Vent, vent. Hjælp mig! Hjælp mig! Men det står stille i dig for dig. Din hjelm er væk. Fuck dig, mand. Min knife er bare ude efter dig, så har din hjelm smurt af. Hvordan kan du skade... Hvordan skader du 96 i et knife? Din hjelm røg af. Fuck min knife. Jonas, du skadede 96 i et knife. Det er knife for dig et bestemt sted. Like in the bones. Ha. Ha. Hvad er det til en gang? Taber. Nå, men det var alt herfra. I kan måske se mere på et andet tidspunkt. Vi ses!